Salam alaikum, hej og velkommen. Vi læser videre sammen i rækkernes kapitel, vers 39. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, i Allah den nådiges og barmhjertiges navn. Innakum ladaiqul adabi al-alim. I skal visselig smage den smertefulde straf. Wama tujzawna illa ma kuntum ta'malun. Og I skal udelukkende lønnes for det, I plejede at gøre. Illa ibadallahi al-mukhlasin. Men ikke Allahs hengivende tjener. Ulaika lahum rizqun ma'lum. De skal have en velkendt forsyning. Fawakiha wahum mukramun. Nemlig frugter, og de skal æres. Fi jannatin na'im. I lyksalighedens haver. Ala sururin mutaqabilin. Siddende på troner over for hinanden. Yutafu alayhim bika'sin min ma'in. Et bær fra en flydende kilde skal gå på omgang imellem dem. Bayda'a ladhatan lish-sharibin, ladhatan lish-sharibin, med en hvid og strålende drik, velbehagelig for dem, der drikker af den. La fiha ghawlun wa la hum anha yunzafun. Der vil ikke være noget i den, der betager dem fornuften, ej heller vil de blive udmattet af den. وعندهم قاصرات الطرف عين. Og hos dem vil der være kvinder med kyske og tilbageholdte blikke og sorte øjne. كأنهن بيض مكنون. Som om de var skjulte æg. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. Der skal de vende sig til hinanden og spørge hinanden. قال قائل منهم إني كان لي قرين. En af dem skal sige, jeg havde en fælle. Det var det. På gensyn.